Induktion, det er, når man laver strøm ved hjælp af elektromagnetisme. Og elektromagnetisme, det kommer fra magnetismen. Det her, det er et galvanometer, og det bruger man til at måle strømmens retning og strømmens kraftighed med. Og man kan så se, om den her lille pind, den slår til højre eller til venstre, og hvor langt den så slår ud. Og så kan man så måle strømmen med det. Det er ikke et særligt præcist værktøj. Det her, som vi ser her, det er det, man kalder en generator. Og den består af nogle forskellige dele. Hvis vi starter med den her del af det, så er det det her nede. Det er vores stator, som i det her tilfælde så er en spole. Og så det her, det er rotoren, som så er en magnet. Og det, der er så meningen, det er, at når man så tænder for det her, så skal strømmen, så danner man strøm, hver gang man ændrer magnetfeltet. Og det gør man jo ved, at man putter spolen ned og op. En periode på oscilloskopet, det er, hvis vi nu siger, at perioden starter her, så slutter den her. Og det her, det er så en periode. En periode, det svarer også til, når rotoren, den har drejet en omgang. Man tæller perioden ved at tælle de her tern hen til periodens slut. Det vil sige, at den her den er 1, 2, 3, 4, 5 tern lang. Frekvens, det er, når man måler, hvor høj kurven sådan er. Det man gør der, det er, at man dividerer 1 med periodetiden. Og periodetiden, det er jo det der med, hvor lang kurven er, som jeg har forklaret tidligere. Så hvis vi nu siger, at periodetiden, det er 40 millisekunder. Det vil jo så sige, at man skal dele 40 med 1000, hvilket så giver 0,04 sekunder. Og så dividerer man 1 med 0,04 sekunder, og det giver så 25, og det måler man så i hertz, fordi man måler altid frekvens i hertz. Så frekvensen på den her kurve, det vil så sige, at det er 25. Max spænding, det er det højeste punkt, vores generator kan ramme. Og effekten, det er den spænding, vi kan udnytte. Man regner den maksimale spænding ud ved at tage vores effekt divideret med kvadratroden af 2. Fordi på vores generator, der kan man nemlig ikke se, hvad den maks spænding er og den effektive spænding. Så hvis vi siger, at vores effekt den er 10, så skal vi tage 10 divideret med kvadratroden af 2. Det er 14,14. Så vores maks spænding, den er 14,14. Den effektive spænding. Man regner den effektive spænding ud ved at sige den maksimale spænding gange kvadratroden af 2. Og hvis vi nu siger, ligesom det andet eksempel, at vores maks spænding er 10, så vil det være 10 gange kvadratroden af 2. Det vil så give 7,7. Så vi vil kun kunne udnytte. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan vores oscilloskop det virker. Først så tænder man det på stikkontakten. Her er vores oscilloskop. Vores oscilloskop det er tilsluttet en rotor og en stator. Det har vi også været lidt inde på før. Men for at kunne aflæse, hvad den her gør, det her det kunne lige så godt være en vindmølle for eksempel, så har vi et oscilloskop. Og oscilloskopet det er tilsluttet til en stikkontakt og til vores kredsløb herover. Man kan se, at den her den er i indgang B, fordi det her det er indgang A og det er indgang B. Og den her den er tilsluttet oscilloskopet selv. Så for at kunne aflæse vores kurve, så er vi nødt til at have displayet, som viser vores indgang B. Lige nu viser den indgang A, fordi det er A-knappen, som lyser. Nu har vi fået en kurve over, hvordan vores stator og rotor fungerer herover. Nu kan vi så aflæse, hvor mange volt der udgives. Hvert tern, det tæller for 5 volt. Og det kan jeg gøre ved at stille herover. Nu tæller hvert tern for 2 volt, fordi den står på 2. Og det er vigtigt, at jeg gør det over i indgang B.
Men det er nemmere at aflæse kurven, når det er på 5 volt. Så hvis jeg synes, det er lidt svært at aflæse den, fordi den svinger jo meget, så kan jeg gå herind. Og få den til at være så kan jeg lige skrue lidt over på den her. Så blev den lidt nemmere at aflæse. 5, 10. Vi er enige om, at vekselstrømskurven den går herop til. Det betyder, at det er 10 volt i alt, vores vekselstrømskurve laver. Fordi at et tegn, det er 1 volt. Hvis vi synes, det er lidt svært at aflæse, så kan vi bare gå herind på fokus og køre den op. Fordi så bliver vores kurve tykkere. Vi kan også gå ind på det, der hedder power, og så forstærkes lyset. Men man kan også skrue det ned igen. Så. Her der har vi så vores generator igen. Og der kan man jo se, at der står en jern-O-kerne hernede. Men hvis man nu piller jernkernen ud af spolen, så kan man også se, at kurven herover bliver mindre. Fordi at når man har en jernkerne i, så bliver magnetfeltet større, og derfor så bliver der dannet mere strøm. Men når man så har jernkernen ude, så er der længere, eller så bliver magnetfeltet hernede mindre, så der bliver dannet mindre strøm. Her vil jeg gerne vise, at antal vendinger det har en betydning. Jeg har en spole her med 200 vendinger, 400 vendinger og 1600 vendinger. 1600 er den stærkeste, og 200 er den svageste. Herover har jeg en 1600 med et galvanometer siddende i. Når galvanometeret slår ud, så kan vi se, altså hvor stort udsving er, så kan vi se, hvor meget induktion der skal gabes. Nu vil jeg prøve at stikke ned her i. Så vil jeg prøve ved 1600. Og her kan man se, at det er ved 1600, at den slår mest ud. Altså det er der, den skærer mest modstand. Når man stikker en magnet ned i en spole, så vil der dannes en modpol hernede i spolen. Det er det, der gør, at der kommer strøm. Nu vil jeg gerne vise, at det er magnetens styrke, som også har betydning. Og den her stangmagnet, den er meget stærkere end den her kompasnål, som er strået. Det betyder, at vi har lavet en magnet af den her kompasnål. Se. Udsvinget det er meget mindre, end hvis man gør sådan her. Det viser, at magnetens styrke... Nu vil jeg også gerne vise, at det er hastigheden, som har betydning for, hvor stort udsvinget det er. Nu vil jeg prøve at sætte den rigtig langsomt ned i. Der er et udsving, men det er ikke særlig stort. Nu vil jeg prøve at sætte den hurtigt i. Det her bliver udsvinget meget stort. Det viser også, at hastigheden har betydning for, hvor meget induktion der lader det. Der induceres spænding, når man stikker magneten ned, og når man stikker magneten op igen. Ikke når man har magneten nede, eller hvis man drejer den rundt eller et eller andet. Det er kun, når man tager den op og stikker den ned. Og det var det samme, som Marie sagde med, at spolen danner en modpol til den her, og så når den endelig er nede i spolen, så trækker den jo alle, så vil den holde den ligesom tilbage, og så er den op igen. Og det er de to tidspunkter, hvor der induceres spænding, når den går ned, og når den går op. Jeg har før fortalt lidt om, hvordan spændingen var i dem her. Meget, meget lidt. Men nu vil jeg lige fortælle lidt mere om den. Her i den her med 1600, der er der meget, meget stor spænding. Og det kan man faktisk sammenligne lidt med, at hvis du går ind i en hæk, så er det rigtig svært at gå ind i den hæk. Så har vi den her, nummer 4. Her går du måske i en busk. Den er meget nem at gå i, eller den er sådan lidt svær, men der er fint nok plads.
Så er der den her med 200. Der løber du faktisk bare på en vej. Og når forholdene er sådan, så kan det være svært at sammenligne. Det er derfor, at der bliver sat i en serieforbindelse. Hvis det var en parallelforbindelse, så ville den vise nogle tal, som ikke var... nogle tal, kan man godt sige, som ikke var det samme. Derfor kan vi sådan få et overordnet billede af, hvad der sker, når det er i serieforbindelsen. Når vi har tre forskellige spoler med tre forskellige slags vendinger. Det her var vores bud på induktion! Vi håber, det er tilfredsstillende nok. Ja. Yep, det er det.